Vi har valgt det der emne, der hedder, hvad kan man få fra et får? Ja, altså, det man kan få fra et får, det er, man kan starte med at få skind og uld, for eksempel. Og så ud af det uld og skind, så kan man lave tøj og møbler og alt muligt. Og så sådan resten af det kan man spise, altså sådan kødet og sådan. Ja, og så spiser man for det meste af benet af fåret. Ja. Spiser man det råt? Nej. Normalt ikke, men sådan... Lidt nej. Spiser jeg sådan noget til kontoner og sådan noget? Og så har vi skærpekød her. Der er hængt lammekølle i det her tilfælde. Det kan også være lammegård. Men det hænger cirka i 8 måneder. Før det er tørt. 3 måneder, når det er restkød. Ja, sådan cirka, ja. Ja, så cirka 5 måneder, 6 måneder, når der er skærpekød.